Øj, den er stor, den her, mand. Øj! Så, nu er det blevet vinter, alle laksåen er lukket, og det er slut med laksfiskeriet for i år. Nu skal vi i gang med noget nyt. Det her projekt, det jeg faktisk glædet mig mega meget til. Jeg har været rundt og snakket med alle mulige, jeg kender, kolleger, venner, venners venner, og jeg har fået adgang til noget rigtig fint gedefiskeri rundt omkring. Og jeg har altid drømt om at få den her kæmpe monstergede. Og jeg har fanget helt åndssvagt mange geder som barn. Man har altid fisket i sådan små mosehuller og så videre, så jeg har aldrig rigtig været ude og få fat i en af de der store basser på over en meter. Så målet med det her projekt, det er ligesom at komme ud og få fat i den her drømmefisk, som jeg altid har drømt om, siden jeg var knejt. Og derfor så har jeg valgt at kalde det her projekt for Jagten på Kæmpegeden. Det kommer til at blive et videoprojekt, der løber hele vinteren, hvor jeg tager ud og fanger en masse geder, alle mulige fede steder. Jeg har virkelig fået fat i nogle fede steder, og skal afsted med nogle rigtig fede folk, og det bliver bare... Altså, jeg glæder mig helt vildt. Det bliver virkelig, virkelig fedt. I og med, at det er privatsøer, jeg kommer ud og fisker i sammen med, altså det er noget, jeg får lov til, og det er folk er rigtig flinke og lader mig komme ud og lave video ved de her private søer og lægge det ud på nettet, fordi folk ved godt, at så snart der kommer forhåbentlig kæmpe store geder op fra en eller anden lille privat sø, og folk så finder ud af, hvor det er, så bliver den bare totalt tyvfisket i alt muligt, og der er rigtig mange, der har problemer med tyvfiskeri i deres private søer. Så hvis jeg får lov til at fiske i en privat sø og siger i videoen, det er en privat sø, så vil det være rigtig fedt, hvis alle folk derude respekterer det her. For det er super fedt, at jeg får lov til at fiske i de her søer og lave videoer derudefra. Hvis resultatet af de her videoer bliver, at folk begynder at tyvfiske i søer, der er private, så får jeg aldrig lov til at komme ud og besøge noget fedt gedefiskeri med kamera igen. Så det er ligesom min forespørgsel til jer, om I gerne vil respektere det her, det vil være kanon. Når det så er sagt, så kommer jeg også til at fiske alle mulige steder, hvor alle folk kan komme ud og fiske. Og det kommer jeg til at sige i videoerne. Jeg er her og her, og du kan købe fiskekort der og der, og smide link til det og så videre. Så det kommer der også noget af. Gederne de skal fanges på 3 måder. Den første måde, det er flue, og det synes jeg er mega fedt. Jeg har været ude og få en ny fluekæp, og jeg har fundet ordentligt stak børster. Jeg synes det er mega fedt med de der kæmpe, de kan ikke blive for store. De skal bare kæmpe store. Man får lige sådan, de kaster dårligt og så videre. Og sådan, ja, det er pisse fedt. Det kaster forfærdeligt med de der kæmpe store fluer nede i vandet. Det er fandme fedt, og så kommer gederne og tager dem lige foran båden. Det skal vi ud og have noget af. Ting nummer 2. Spind, selvfølgelig. Jeg har fisket mest geder, da jeg var knejt. Efterhånden nogle år siden, jeg sådan rigtig er gået op i det. Og dengang der var der jo ikke de der store savage gear ting og så videre, så det skal vi ud og have fat i. Masse spind, det bliver også skide fedt. Og så den tredje ting, er også noget, som jeg har gjort rigtig meget i, som jeg synes er skide sjovt. Det er mede. Både død avn, bare sild fra Netto, det fungerer skide godt. Og ja, selvfølgelig døde avnsfisk og så videre. Det kører bare. Vi kommer ikke til at fiske på levende avnsfisk, kun døde. Jeg synes det her det er en mega fed form for fiskeri. Både under prop og på bunden, og det der med bare at sidde og vente og sådan noget. Det er ikke noget, jeg har gjort meget i sådan her de seneste par år, fordi det har været meget aktiv fiskeri efter laks og så videre. Så det bliver skide fedt at komme i gang med det her igen. Også om natten med knæklys og sådan noget. Vi skal ud og prøve det hele. Det bliver skide sjovt. Ja, jeg vil egentlig ikke rigtig sidde og snakke mere om det. Nu synes jeg bare, at vi skal komme i gang med at komme ud og fisk, og så kan I se den første video, som I kan se ved at klikke her nedenunder, og så håber jeg bare, I nyder den. Synes det er sjovt, synes det er et fedt projekt, så lad os komme ud og fisk.